Altså, ved du, hvor vi er på vej hen, eller går vi bare? Jeg har noget mad. Jamen, jeg tænkte på, kan vi godt blive her? Nu er der jo mad, og der er ingen, der ved, vi er her. Jo, men vi kan ikke blive her længe. Vi har et arbejde, der skal gøres. Du ved, vi er kunder. Så bliver vi bare lidt. Men hvad skal vi så lave, mens vi er her? Hvem tror du egentlig, der bor her? Betyder det noget? Nej, men er det ikke lidt interessant? Nej, det synes jeg ikke. Emma, jeg ved godt, det lyder vildt, ikke? Men jeg tænkte sådan, kan vi godt blive her? Altså, jeg ved godt, vi ikke kan blive her for evigt, ikke? Og det er ikke det, vi er vant til, men altså, hvorfor ikke? Altså, vi har tydeligvis haft brug for en pause, ikke? Og nu fik vi den endelig, så jeg tænkte bare sådan på at forlænge den. Altså, vi har det godt her, og der er ingen, der ved, vi er her, og der er ingen far. Så hvorfor kan vi ikke blive? Nej, Maria, det kan vi ikke. Men hvorfor? Men det kommer ikke til at ske. Vi tager tilbage i morgen, og sådan er det. Men hvorfor ikke? Vi har været sammen i så lang tid, og du gider ikke engang prøve. Hvorfor? Efter alt, hvad vi har været igennem. Du ved, vi bliver straffet. Jeg har hørt nok. Det var sikkert alt sammen en del af planen. Jeg vil være træt af dine beskyldninger. Det var sikkert dig, der ringede til politiet. Du tog pistolen til dig selv, og... Ved du hvad? Jeg havde virkelig håbet, at I ikke skulle ende sådan her.